også lidt. Anden runde, Han sparker ikke hårdt på mig. Nej, det må han så gøre. Ja. Du må også godt sparke hårdt til Philip. Det kan godt tage. Anden runde. Fuck. Kom nu, Patrick. Frem med armen, og så giv ham nogle små jabs. Pisbar, Philip, pisbar. Spark ham nu. Pisbar, trykspark. Slå ham, Philip, slå ham. Ja, det er godt, Philip. Ja, det er godt, Patrick. Rigtig godt. Ned med ham. Nu har du ham, nu kan han ikke noget. Tilbage til guard, Philip. Han vægten helt ned på. Og så begynder at slå ham. Slå ham nu. Ja, op. Slå, Philip, slå. Slå. Kom nu, Patrick. Slå ham nu, mand. Far. Klar. Jeg kan ikke få vejret. Okay, lad os stoppe. Han kan ikke få vejret. Og vinderen er. Vinderen er. By TKO. Yes, what? Er du okay? Okay, hvor er du dygtig, Frank. Tak.